Hej hej, jeg er Ben One. Velkommen til noget random game. Noget tid siden, og jeg er stadig pænt snottet med ting, det er I need to do this. Det her, det spil, der hedder Vessel, som I kan se. Yes, yes, I know it. Det er faktisk meget sjovt. Jeg har spillet lidt, altså meget lidt, få minutter. Og jeg har ikke helt forstået, hvad det egentlig er, det er gået på, men det er sådan noget puzzle game-agtigt noget. Jeg kan se, den er stadig lukket, den der. Jeg skal løbe rimelig hårdt igennem. Hvad fanden klarer jeg den? Ej, hvor er de her, altså. Nå, det er sådan noget puzzle game-agtigt noget. Nu skal vi se her. Jeg skal ikke op igen. Okay, der lukker den. Bare typisk, ikke? Altså, jeg klarer alt det andet, men lige den her. Okay, det var fuck det der. Men vi klarer den altså. Så skal vi komme videre. Og så er jeg bare en lyseslukker her. Jamen, det starter med, at man har nogle vand, nogle dråber eller sådan noget, der jeg har ikke noget i de her, altså sådan et eller andet. Okay, jeg ved ikke. Fuck, det er weird det der. Men altså, vi får det klaret der, altså. Så bare kom videre. Men og så låser man sig selv ude eller sådan noget der. Så tror jeg, man skal tilbage til sit eller der er sådan en vanddråbe, man har opfundet. Der låser sig selv, eller der låser en ude, så man skal sådan prøve at klare den. Man kan se vandet, det sådan rammer ens hoved, og jeg har det bare så frækt, altså. Så kan vi tænde. Oh. Jeg tror, skal den op her. Så skal jeg ramme den lige der, jo. Okay. Yes. Sådan der, du. Det er faktisk lidt svært lige at finde ud af, hvordan man gør. Men det her, det er så stage 2, eller hvad man skal kalde det. Så man skal klare det her. Mass production. Excellent. The turbine stored in the room with an army to create a flurry of toxicity. Det er så bare de der, jeg snakker om, de der vand ting der. Så lad os bygge sådan en. Sådan bygger jeg. Ah, men jeg ikke. Jeg fylder lortet op, altså. Jeg tror, det er nok. Og så får jeg bygget en Flurio. Ah, yes. Pour that shit. Men spillet er Vessel, og det er sådan noget puzzle game-agtigt noget. Det er det faktisk første gang nogensinde, jeg prøver at spille det her. Og det er faktisk okay. Indtil videre i hvert fald. Det er i hvert fald noget, man skal jo sådan bruge det der, hvad hedder det, ja, hovedet der, ikke? Ja. Det er sådan her lort igen, altså. Jeg forstår ikke det med lyset der. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, altså det. Følge efter lyset og sådan noget.
Jeg vil gerne slukke lyset åbenbart. Okay. Yeah, I know what I'm about to do. I need to do this. Sådan der, du. Så kører vi. Okay, det er fandme. Kom så. Men jeg har ikke helt forstået, hvad det er, man skal egentlig. Men der kommer i hvert fald noget vand ned der. Åh, lidt. Ej, jeg flækkede, mand. Lige gunker, du. Jeg losser bare til den. God, du motherfucking break you. Piss, man. Jeg skal endelig ramme den lige losten i hovedet, altså. Bare dræbe min vand, dims. Så kommer jeg hertil. Skal du lade være med det der? Man kan godt dræbe den. Det var nice. Nej, nej, nej. Skynd dig. Fuck, man. Okay, så man skal lige flække den. Get flicked. Fuck, jeg må dø med dig, altså. Dø med dig. Gnid op af min skam, skulle jeg til at sige, det gik om en. Så jeg gælder ikke om en, så det er okay. Og så tyrer vi! Ja. Den er stram, den her. Den er bare... Så kan man også i går. Nej, det var ikke hende, der sagde det. Fuck, man. Jeg fikler bare nu. Bare fremad, altså. Men jeg synes bare, at den her slags spil bliver lavet virkelig mange af. De her små puzzle games her. Og det er ikke noget, jeg sådan normalt spiller. Så derfor tænkte jeg, at det kunne være nice med en lille random game med det. Hvorfor går det sådan? Så skal du ikke sprøjte på mig, altså. Og det slukker mig lyset hver gang, man. Det fandme, du skal fandme ikke slukke min lampe, altså. Det er mit livs lys, ikke, altså. Så kommer en ferie, de der. Altså når man tænker på, at han låste sig selv ude, eller en af hans vanddyr der, og låste ham ude. Og han prøver at komme tilbage igen, så det er fandme noget omvej, altså. Og sådan som jeg forstod det, så er det i hvert fald det, man skal. Der var noget åbnet der. Og der er simpelthen tid på. Okay. Jeg kan ikke komme forbi det der. Det bare har borgerne. Nej, okay. Fuck, man. Jeg skal stå på den. Hvorfor sådan en kæmpe en, det forstår jeg ikke. Jeg laver et ordentligt syg en. Jeg har to øjne i anden, eller hvad? Fuck, det er grimt. Ja, jeg har to øjne, du ved. Ja, ja. Det er pissefrækt, altså. Den hopper bare rundt på dem alle sammen, eller hvad? Jeg tror, jeg skal lade boksen, den har to i sig. Jeg skal bare lave fire i hvert fald. Få igennem mig til.
Fuck, det er weird, ja, altså. Jeg skal bare spørge, at jeg rammer dem, for så losser jeg til dem, så de vælter eller et eller andet. Det går sgu ikke, du. Han svinger bare rundt, altså. Som er en skugunker. Nej, det er ikke, nu kommer til at losse på den. Det var ikke meningen. Jeg skal fandme passe på mig, altså. Okay, nu kommer jeg snart igennem, tror jeg. Og der er ved den tømt. Og der bliver den lavet. Og så skal jeg bare vente på det i rigtig øjeblik. Nå, der er sgu da fire nu. Fuck, hvor fedt, man. Så lader for mange. Det er okay. Det går nok. Jeg overlever nok. Åh! Fuck, man. Jeg tror lige... Så er der bare vand, det er alt muligt. Altså, det gider vi bare slet ikke. Siger jeg, mens vi spiller spil, der bare er fyldt med vand, altså. Kan jeg hoppe ned her, eller hvad? Hvad er det her? Ah, jeg skal nok fylde de op med vand og sådan noget. Ja, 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 ja. Fyld dem op med vand, du. Ah, yes. Sådan der, du. Og her kan vi også lige fylde den op med vand. Og der skal så ikke fyldes op med vand. Kan du bare være? Det kan bare den stå her, altså bare... Pump that shit up, altså. Det er længere. Skynd dig, skynd dig. Der skal jo nyt noget. Så meget måske drejede. Det var det nok. Okay, hvad har vi her? Psykogunk. Master 3000. Det bliver så meget... Oh. Oh, fuck. Okay, der kommer op der. Jeg har rigtig brug for at komme derop, synes jeg. Jeg ved ikke, om jeg har brug for nogen. Har jeg nok. Nu vil jeg fylde de op i hvert fald. Fyld dem op til regnen. Fyld med skærmen. Lol, lige før jeg kan vente de der med, med vandet alene der. Sådan der. Skal vi se, om vi lige kan gøre det? Det var fucking vildt så god. Der er sådan noget åbent der. Okay, jeg skal jo ikke trykke, hvor jeg lige er. Hvad er det, vi skal her, altså? Fuck, man, jeg kan ikke hoppe. Okay, jeg skal i hvert fald lave nogle af de der små der. Hvorfor kan den ikke lave det her? Hvad er det, mangler? Ah, det her er så trygt, det derfor.
Det er faktisk rimelig svært. Der skal noget hurtigt igennem her. Da. Så løber vi op her. Okay. Ja. Fuck. Ej, jeg nåede ikke. Totalt dumt. Sådan der. Kom så. Ja. Fuck, man. I got them brain dukes. Og så er bare vand her for at win. Nå, men det var Vessel. Og det var sådan et chapter, lige kom igennem der. Hvis I godt kunne tænke jer til mere af det her, eller en serie eller andet, så husk at like, fordi så, du ved, den der deal vi har med Random Gaming. Jeg er Benny One, og vi ses meget snart. Hej.